Jeg vil her kort gennemgå, hvad man kunne komme ind på, hvis man var til mundtlig eksamen i fysik C, STX, hvis man kom op i emnet energiomsætning og specielt energiforbrug i hjemmet. Jeg vil vælge med at starte med at redegøre for forskellige energiformer, termisk, mekanisk, kemisk, elektrisk. Så vil jeg tale lidt om, hvad muligheden er for energi. Så vil jeg redegøre for begrebet effekt. Dernæst kom ind på